DR's arkiver er fyldt med historier og minder fra danskernes december. Hver dag op til jul støver vi et af klippene af og lægger det i båndmaskinen. Velkommen i juleklippestuen. Hvem er julemanden? Er han gift? Og bor han egentlig i Grønland, på Nordpolen eller blandt samerne i Finland? Det er gode spørgsmål, som TV-avisen heldigvis engang har undersøgt. Ja, så en god nyhed til sidst. Julemanden er i byen. Han står på gader i smøger, i stormagasiner og på torve og hele landet. Vi fandt ham og hans udstyr i et butiksvindue på Strøget i København. Tror du på julemanden? Nej, det gør jeg ikke. Det er jeg vokset fra. Tror du på julemanden? Nej. Nej. Nej, det gør jeg ikke. Det er de allermindste børn, der tror på julemanden. Børn fra 2 år, hvor de begynder at tale. Op til børn i 5-årsalderen, hvor ingen længere hopper på den med rensdyr, Rudolf og gammeldags science fiction. Men selv de, der ikke tror på julemanden, vil gerne bedrages. Og julemanden står lige levende i alles bevidsthed. Han er en del af vores fælles kulturarv. Ved du, hvor julemanden bor? Ja, julemanden, ja. På Grønland. Ved du, hvad julemanden kører i? Han kører en slæde, men jeg tror ikke, hvor han findes. Ved du, hvad julemanden kører i? En kane. En brandbil. Han kører i en slæde, trukket af rener. Det, at vi alle sammen ved noget om julemanden, bruges af forretningerne, som i allerhøjeste grad tror på julemanden. Jeg tror, alle ved, at Magasin har en julemand, og jeg tror ikke, at det er en, vi afskaffer lige med det samme. Ved du, hvor den rigtige julemand bor? Den rigtige julemand, han bor op på Grønland. Ved du, om han er gift? Jeg tror også, han er gift, og han må også have børn. Og det vil du også se om lidt her. Der er en kone til julemanden, så han er gift. I kan ikke gætte, hvad jeg lige har været op at spise. Sådan en stor portion med sådan en glas smør. I må det smage dejligt. Er der nogen af jer, der kan lide risengrød? Tror du på julemanden? Om jeg tror på julemanden. Jeg er julemanden. Ja, og så skal vi jo se, hvem der gemmer sig under nissehuen i dag. Hej. Hej, Lotte Heise. Hej. Det havde du ikke regnet med, hva'? Lotte, tror du på julemanden? Altså, jeg tror ikke, der er ret mange, der tror på julemanden, ud over små børn. Men det er jo rart, at julen findes. Jeg elsker jul. Ja. Og jeg elsker nisser. Jeg tror faktisk på nisser. Okay. Vi har en meget aggressiv gemmenisse i vores hus. Vi troede, at den ikke ville flytte med, da vi flyttede, men det gjorde den. Hvad gør sådan en drillende? Jamen, den tager mine ting og gemmer mig, så kan jeg ved jo, at jeg har lagt den der, og så går jeg rundt og styrter hele huset for at finde den, og så kommer jeg tilbage en halvanden time senere, og så ligger den der igen. Og det er faktisk meget sjovt, for vi havde den jo på Skovvej, så flyttede vi til Solhjelvej, fordi der et halvt års tid, så kom den, og så flyttede vi nu det ud til Grenaa, var vi på et fedt hus, og jeg tænkte, nu vi skulle slå af med den, for det gik sygt lang tid, før den dukkede op, men nu er den kommet. Men nissen flytter med. Det er det, den gør. Har din børn troet på julen? Altså, jeg ved, at min eks-svigerfar, må det jo hedde, han klæder sig ud som julemand, og hans niece troede på det, til hun blev ret stor. Min ene søn, Joachim, den ene af tvillingerne, han gik hen til sin farfar, der var han lige knap 3,5 år gammel, og kiggede op på sin farfar og sagde, farfar, du behøver ikke klæde dig ud som julemand, for jeg tror ikke på julemanden alligevel. Det grinede vi ret meget over. Så de har ikke troet på julen. Nej. Vi sætter heller ikke risengrød på loftet og sådan noget gøjt der. Hjemme hos mig, så er det min søn faktisk, der klæder sig ud. Han er 6 år. Han er julemanden. Det var han i hvert fald sidste år, forrige år igen. Synes du, det skal være børn eller voksne? Ja, jeg synes, det er super fedt. Hvis det er 6 år, jeg drikker som julemand, det er da awesome. Siger han så også ho, ho, ho og sådan noget. Ja. Min yngste på 2,5, han siger også ho, ho. Og skal han så også være han så julemandens assistent, eller er han klædt ud som konen, eller hvad? Det er ikke afgjort nu, men jeg er faktisk bange for, at han også bliver julemand. Ja. Så må I have 2 julemænd. Hvorfor kan man ikke det? Ja. I demokratiets navn kan det vel nok gå an. Lotte Heise, tusind tak fordi du kom. Jamen det var jeg da enormt glad for, jeg måtte. Og god jul. Jeg synes det har været vildt sjovt at være med. Tak skal du have. Og til alle jer, så er vi jo tilbage igen i morgen med endnu en hemmelig gæst og endnu et klip fra TV-avisens arkiver. Merry Christmas.